Godmorgen, guys. Nu er det blevet lørdag. Jeg fik slet ikke logget noget i går, og jeg faldt i søvn, da jeg kom hjem fra arbejde. Og vågnede faktisk først, da jeg skulle til at gøre mig klar. Jeg havde heldigvis sat en vækkeur, så ja, det blev ikke til så meget vlog i går, og da vi kom ud og spise sådan noget, jeg var sådan lidt træt, tror jeg, og glemte lidt og sådan lidt. Men vi var ude på noget, der hedder Sallys i Albertslund. Det er der sikkert mange, der kender, der lige bor sådan deromkring. Eller heromkring i København og omegn, vil jeg lige sige. Men det er det vel. Jeg fik en rigtig, rigtig god vegetarburger. Det var ikke sådan noget kedeligt plant. Hvad hedder sådan noget, erstatningskød. Det kan nogle gange være lidt kedeligt, specielt hvis man spiser ude, fordi at nogle gange synes jeg ikke, der er nok smag i, så jeg vil gerne kunne krydre det og sådan noget, og det er lidt svært, når man er ude, men det var sådan en helt almindelig vegetarburger, der var bygget op ligesom en cheeseburger, der var selvfølgelig bolle, det var sådan en sukkerbrioche bolle, og hvad var det? Jo, så var der portobello i stedet for kød. Så det var bare sådan en portobello svamp. De havde puttet noget ost ovenpå, der var smeltet. Og så var der også noget æble kompot chutney-agtig stas. Der var sådan, ja, så var der nogle løg i, og der var nogle, hvad var der mere? Der var en grillet peberfrugt, eller sådan en varm peberfrugt. Den tog jeg så ud, fordi jeg får sygt mange sure opdød af varme peberfrugter. Så det havde jeg ikke lige lyst til at skulle døje med resten af aftenen. Men, og så fik jeg deres limonade. Det er sådan en hjemmelavet limonade, de har. Virkelig stor i forhold. Altså, jeg tænkte 55 kroner for sådan en limonade, men jeg kunne se, den var hjemmelavet, og den var på deres egen flaske, og altså snået, og der var rimelig meget i. Det var sådan en kæmpe glasflaske. Undskyld, det var sådan en kæmpe glasflaske, han kom med, så det synes jeg faktisk ikke var særlig galt. Min kæreste, han fik en stik og en stor cola, og det var faktisk ikke rigtig så dyrt, så når man går ud og spiser, synes jeg. Og han havde så pomfritter til sin menu, men han kunne ikke spise dem alle sammen. Det var nok noget, jeg synes var lidt øv. Det var, at der ikke var pomfritter til min burger. Der kunne godt lige have været et par stykker eller et andet. Men ja, ellers var det rigtig godt. Og jeg tænker bare, at vi fortsætter vloggen lidt i dag. Nå, jeg tænker lige, at jeg vil åbne nogle af de her pakker, jeg har monteret sådan i løbet af ugen. Men prøv lige at se, hvordan den her. Den er fuldstændig. Nå, I kan jo godt se noget af det, hvor det er fra, men det er jo julekalendersæson, så det er jo det, der bliver brugt flest penge på, kan man sige sådan, og det er jo det, der sådan kommer. Jeg har også købt lidt andre forskellige ting, som jeg manglede, og jeg ved godt, jeg glemte lige at komme med sådan en forklaring på, hvorfor jeg havde været væk, men den kommer jeg lige med lige om lidt, fordi det her det larmer. Nå, det første er fra noget, der hedder The Skinny Food, og det er sådan en nu kommer de op her. Bum. Det er sådan en hvad hedder sådan noget hjemmeside, hvor man kan købe, altså ligesom Muscle House, hvis I kender det, hvor man kan købe proteinbarer, og det er så bare mange af deres egne mærker derinde, og det er jo pumpkin spice sæsonen, og når man har lyst til en pumpkin spice hele tiden, så bliver det lidt dyrt at gå på Espresso House. jeg skal selvfølgelig også ud, jeg har lovet min nevø, når vi skal ud i næste weekend, at vi skal have pumpkin spice, fordi jeg fandt ud af, at både Espresso House har noget, var det varm kakao eller et eller andet. Jeg synes, der var noget, der var uden koffein i. Og i hvert fald så ved jeg, at Starbucks laver en frappé. Så der har jeg lovet, at vi skal ud og drikke det. Vi skal på strået, vi skal rigtig hygge. Og så nevødag af.
Ja, det er længe siden, vi har haft sådan en dag. Så ja, det var ikke det, det skulle handle om. Det var bare mere for at sige, når man får lyst til pumpkin spice, så kan det godt blive sådan lidt dyrt i længden at skulle på Espresso House. Så jeg fandt denne her fra Skinny Barista, zero calorie, og der er ikke noget sukker i pumpkin spice. Så den tænker jeg, at vi skal prøve her. Ja, og så er der den her gingerbread biscuit. Jeg smagte noget lignende, tror jeg, det var. På et pressehår sidste år, og der havde de også en juleting, og jeg kan ikke huske, hvad det var for en, men denne her ting, jeg var sådan lidt julet, så det kommer ud i kaffehjørnet. Og der er jo til mange dage, og der er også til gæster og sådan noget, det er ikke små flasker, og jeg tror, jeg har givet 70 eller 100 kroner for en. Nå, jeg kan ikke lige finde ordren. Jeg tror lige, den var med. Men i hvert fald, så er der jo også, og jeg tænker også godt, at hvis man ikke når at drikke det hele, at man kan gemme det til næste år. Det tror jeg altså ikke, der sker noget med. Nå, men videre til næste. Der kan I måske godt kende logoet, hvis I kender det. Jeg åbner lige herovre, fordi min adresse står på. Og jeg købte sådan et early bird tilbud, så det er julekalenderen, den er mega fin i år, altså det er den jo hvert år, men den skulle jeg da have, fordi det passer med, jeg har gået fuldstændig all in på vægttab, så jeg tænkte, at jeg spiser rigtig meget frugt i stedet for slik, og så tager jeg måske bare lige sådan et par Oreos eller et eller andet, I ved, sådan lige en lille snack eller en lille chokolade, bare sådan, så det ikke er en pyntebrugsslæg, så det er frugt for det meste. Men de havde sådan et ølbød-tilbud med min yndling, som er salt og peber. Så har de den her, man næsten får med hvert år i ølbød, som er den her classic. Og så tænkte jeg også, at man kunne tage sådan en, sådan to her, eller sådan bare lige til at, ja. Fordi det kunne godt betale sig nogle gange, de der ølbød-tilbud. Look fantastisk, skal vi ikke åbne nu, jeg skal lige have overblik over det her. Men så er der også fra, jeg har tre julekalender igen i år, og jeg har købt, jeg tror den hedder Deluxe, det er da irriterende, men jeg tager den lige. Jeg mener, det er den største, jeg har købt, og jeg mener det. Det er den, der hedder Deluxe, men jeg kan ikke huske det, men man kan jo gå ind og kigge på prisen, hvis det er, man vil se, hvad det er. Den største er Rituals. Nu kan I så ikke se mig, men det gør ikke noget. Og ja, det glæder jeg mig til. Det er et nisselandskab igen i år, og jeg er jo begyndt at lave nisse. Eller sidste år begyndte jeg at lave sådan et nisselandskab herover med Klarborg, og det kommer jeg også til i år. Og så havde jeg tænkt mig at lave et rituals-landskab, enten ved juletræet eller herover et sted med den, og så lyskæder og sådan noget. Fordi så tænker jeg også, jeg har jo LED-lysen sygt mange steder hen, både i efteråret. Og nå, jeg skulle lige have nogle flere ting med herover, fordi jeg skal lige lave noget morgenmad. En lille skål. De er ikke så store, dem her, der er jo sådan noget lækkert yoghurt. Nå, det kan være, at jeg lige skal starte med det. Jeg tager en kop, og den her, jeg købte, var det sidste vlog eller forrige vlog, fra, hvad hedder det nu, oat milk fra Lidl. Den er sindssygt god. Den er på, hvad hedder sådan noget, på niveau med den der, jeg altid køber den grå fra et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, og hvis jeg husker det, så kan jeg måske lige skrive det her. Men den er virkelig god, og så koster den ikke så meget, fordi den jo er for lille. Sådan der. Jeg putter det altid over en kop, fordi så kan jeg se, hvor... Det var ikke så god til. Nå, fordi så kan jeg se, hvor meget jeg skal have, og det passer med den her kop. Det er det, der maks må være i, når man bare varmer det. Så nu står den lige og hygger sig der. Den der har jeg brugt, den har til skabet. Yoghurt, jordbær, lidt hindbær. Skal vi se den
Det er de her, jeg snakkede om. Skinny chai latte uden alt muligt. 30% mindre af den der og den der. Og så tænker jeg lige, at jeg sådan... skal lige finde skik. Jeg tænker lige, vi skal fortælle jer, mens vi står og laver det her, hvorfor jeg havde været væk. Det hedder jeg jo love. Og jeg tager bare lige en skifuld af den her. Så, pumpkin spice. Jeg skal tage to. Ja, de er meget små. Hvad hedder det nu? Jamen, jeg har simpelthen været væk, fordi at... for det første har jeg været ramt lidt sådan en sygdom, og for det andet så havde vi sidste måned lidt svært ved svært. Der var sket nogle ting med min løn, fordi jeg vidste ikke, at det var der mine feriefradrag de blev trukket. Så jeg nåede ikke at få bestilt feriepenge. Så vi kørte på sådan, de havde trukket næsten 9.000 kroner af min løn, og det kunne godt mærkes. Hvis der er noget, der kan stresse mig, så er det økonomi. Og normalt har jeg også en rimelig godt styr på det, og regningerne bliver betalt, og you name it. Det var bare så hårdt, og psykisk var jeg ikke helt på toppen, fordi det stressede mig helt vildt, og ja. Det er sådan den korte version, tænker jeg. Jeg havde mange flere angstanfald, og havde det bare rigtig skidt, og synes det var øv, og havde ikke rigtig lige nogen motivation, og synes bare heller ikke rigtig, at det motiverede at gå på arbejde, og altså jeg havde det bare rigtig skidt psykisk, og efter at vi har fået en rigtig løn igen, så har jeg heldigvis fået det meget bedre. Jeg kan stadig mærke, at jeg er sådan lidt småstresset, og der er mange ting lige i øjeblikket, både på arbejdet og på privatfronten, og så er der snart jul, og det stresser fandme også, og selvom jeg elsker jul og sådan noget, men jeg tror bare, jeg havde haft brug for lige sådan et lille break til at samle mig og lige fokusere på mit arbejde og på have tusind ting om ørerne og sådan noget. Så ja, det er sådan lidt, det er sådan lige det der havde været i vejen. Men det tænker jeg, at der er rigtig mange, der kender de der perioder, hvor man måske bare har det dårligt, eller perioder, hvor økonomien ikke lige er, som den plejer, eller whatsoever det nu kan være, der stresser en, og arbejde, og sygdom, og fuck. Nu hældte jeg så lige halvdelen af den der chai-latte-ting ud på bordet. Nå, fuck det. Det tager vi bagefter. Der er ikke noget, der... Pyt med det! Nå, jeg tænker lige, at jeg vil smage den her chai-latte her. Fordi hvis der skal være det der pumpkin spice i, så kan jeg ikke rejse mig igen for at gøre det. Så jeg tænker lige, at jeg vil smage meget forsigtigt på den, fordi den er sikkert varm. Jeg tror lige, jeg putter en lille my. Den er ikke så kraftig som bulks. Skal vi slet ikke smage det i? Så jeg gør lige sådan her. Whoops! En lille shot. Der kan jeg jo holde i den noget, hva'? Ej, vi tager lige smag på den igen. Jeg synes ikke rigtigt, det smager af noget. Nu vil jeg lige have mere her. Så bliver den der hurtigt brugt op, så holder den der ikke. Det kan være, den holder her i efteråret. Jeg skal lige lidt mere i. Men jeg synes også, den de har på Espresso House for eksempel, at der spiller jeg altid ekstra pump i. Nu var den der. Nu smager jeg den der. Jeg er kommet hjem. Jeg har været nede og hente Glossy Box og Le Fantastic Box og har siddet og filmet her. Men jeg synes lige, I skal se, hvordan det har set ud med tre beauty boxes. Og ja, I får lige et lille klip her. Jeg sidder lige og ser en dokumentar, der er kommet på TV2.
Den hedder Bandekrigens Tid, og jeg er i gang med afsnit 2. Der ligger 2 afsnit allerede nu. Jeg ved ikke, om der kommer flere afsnit. Det kan jeg jo sjovt nok ikke lige sige, når jeg ikke har set afsnit 2. Der plejer jo at være sådan en simpelthen næste afsnit ting. Men jeg sidder også lige og redigerer. Jeg tænker, jeg vil redigere Sims søndag. Begge dem. Og så vil jeg redigere de videoer, jeg lige har lavet, fordi så er det kun vloggen, jeg skal redigere i løbet af ugen, og den kommer på fredag. Det kommer at lukke fantastisk op i dag, lørdag, Sims, 2 Sims søndag i morgen. Mandag kommer der en glossy box op, og onsdag kommer der også en lukke fantastisk op. Og så har jeg kun vloggen, jeg skal fokusere på. Men ja, jeg sidder lige og hygger med det, og overvejer, om jeg skal gå ud og lave mig en lille kop te, eller et eller andet den stil. Men godmorgen, guys, og velkommen til den her søndag. Min stemme er lige lidt rusten her. Det er første gang, jeg bruger den. Jeg har fundet mig noget morgenmad. Det er bare sådan det samme som i går. Noget yoghurt, noget mysli og noget masser af frugt. Og en kop te i dag er ikke en chai latte. Så vil jeg lige sidde og se lidt YouTube og vågne lidt, inden jeg skal til at se, hvad jeg skal have for dagen. Ja, nu er jeg kommet hjem fra en lille tur i Lidl. Jeg fik lige handlet en lille smule, som jeg plejer. Det er sindssygt varmt, selvom vi er i oktober, og det gik vel. Nå, jeg handlede lidt til noget aftensmad til i morgen, fordi jeg er først hjemme kl. 7, og det er min kærestes handlemaddag, og jeg tænker, jeg kunne lige så godt få noget, jeg skulle derned for at handle lidt. Så han ville gerne løbe til Chilis, så jeg har også noget nachos. Gud nej, eller ville han lave tortillas? Nå, det er nachos, så ellers må han lige gå ned og købe nogle pandekager i morgen. Jeg købte nogle blåbær og 2 bakker hembær og 2 bakker kiwibær. Det er jo i stedet for slik. Så det er jeg jo begyndt på. En lille pastasalat til i morgen, så jeg fik mig skåret en menu i morgen i frokostpausen. 3 gange agurker, som også er til sådan lidt snack. Så købte jeg lige 2 pakker batterier, fordi at jeg kan se, at der er mange af mine LED-lys, der har mistet sådan styrken og måske snart skal skifte. Så jeg købte bare lige 2 pakker. De kostede de 16 kroner eller sådan noget. Men jeg skal købe nogle flere her til jul, men det var bare lige nogle hurtige nogen, ikke? Så købte jeg lige en olie, fordi det mangler vi. yes, så købte jeg en masse klarfri pager. Jeg tror, jeg købte 8 stykker eller sådan noget. Så købte jeg sådan noget light. Gratinost og noget hakket kyllingekød og den der barista mælk. Den er virkelig god, og den koster hvad er det? Den koster 10 kroner eller sådan noget, 11 kroner. Okay, det er svært at se mig. Men det var i hvert fald det, jeg lige havde noget at handle. Jo, jeg købte bare lige en pizza ting og et vegan pølsehorn. Ja, jeg skal simpelthen lige se det sidste afsnit af huset, mens jeg spiser min frokost. Hvad hedder det nu? Skidegod serie på DR. En af Danmarks serier, når det er bedst, ikke? Den er sådan på, jeg synes, den er på niveau med Forbrydelsen og sådan noget. Altså, der er jo ikke noget, der slår Rejseholdet. Det ved jeg jo. Jeg elsker Rejseholdet, hvis jeg er fuld med længe, men den er på, jeg synes, den er på niveau, og vi er kommet tilbage til det gamle, og ikke det. Nu har jeg sådan simpelthen siddet og optaget lidt Sims til jer. Så nu er alle videoerne optaget, der skal op i den her næste uge, hedder det vel, det er søndag dag. Sims skal bare redigeres i løbet af ugen, og det skal bloggen også her, så ja, og jeg tænker, jeg vil sætte mig lige bare spille en lille smule på dem, jeg ikke spiller på kamera.